so precious when you smile. Løgsovs. Jeg skulle lave en squishy unboxing, så ja. I dag har jeg 2 pakker. Jeg glæder mig til at pakke dem op. Nu tænker jeg, at vi pakker dem op, for jeg kan ikke vente mere. Så ja. Jeg starter med den her. Det føles som om der er 2 i, men jeg ved det ikke. Så. Okay, jeg får lov til at se. Det er min brød! Oh my god. Ej, det lugter underligt. Men ej, prøv at se. Den er ikke særlig slow rising, men den er meget soft. Den kan jeg. Tager vi den næste. Og så pakker vi den op. Så se hvad der er i. Okay. Den føles ret stor. Den falske, fordi der er 2 blade på, men stadigvæk, oh my god, jeg havde helt glemt, at jeg havde bestilt den. Ja, så skal jeg bare prøve med det samme. Ej. Oh. Wow, den er soft. Oh my god. Lad os se, om den er slow rising. Wow, den er slow rising. Og soft. Oh my god. Oh my god. Wow, jeg har egentlig sagt mange gange, oh my god. Men oh my god. Ej, den er god. Se. Ej, den er god. Nå, jeg skal lige se, hvad den dufter af. Eller om den overhovedet dufter af noget. Ej, den dufter godt. Det var alt for den her video. Jeg håber, I vil like og subscribe. Så ja. Og ja. I må meget gerne følge mig på Musical og min Insta. Jeg elsker squishies. Oh my god. Oh my god. Oh my god.